tæv. Vi skal slå hinanden i maven. Nej, jeg skal begynde. Okay. Hvad fuck er det, vi har rodet os ud i? Prøv at gøre sådan her, hvor der var din ribben stopper. Her. Der var der sådan går ind. Ja. Så hold for det. Ja. Så jeg ikke rammer det der. Og er du klar? Er du klar? Ja. Er du okay? Ja. Jeg er så bange. Jeg holder dig på pikken. Ja, det kan du alt, du er mega dårlig til at ramme. Det er jeg ikke. Okay, så går jeg ind på Christoffers mave og min arm. Jeg tror, det er bedre, hvis I står i siden, så vi kan se, at det sker. Eller hvis vi står bagved. Ja. Ej, pøsser, Vi får så mange blå mærker. Nej. fuck, vi sådan her. Vi kan se dig. Der er nogen, der prøver at komme ind. Står her og låser døren. Hvad så lige du få den der? Ja, nu skal... Okay. Så er min tur. Nej! Nu tæver de mig hende. De gør det ikke ordentligt mere. Hold lige den der lille hånd. Det skal tættere ud, end det faktisk er. Voldtægt der på døren. Det er altid plejer at være. Og det er så vores version af filmen. Han bukker, vi bukker. Så er det også klar. Jeg skal lige have en lille tår. Sluk. Okay, nu skal Anders slås i maven. Nej, det er nej, det var åben. Lad nu være, så. Okay, hvem skal slås i maven nu? Jeg har som om det blev mig. Okay. Dun dun. Dun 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 dun. What the fuck? Hvad fuck skider han ikke? Nej, han kan skide. Ej, hvor stinker lort om, har du Så mange gange ned. stinker sgu da nogensinde. Det var altså den challenge, vi har lovet jer. Eller jeg har lovet jer en uge. Sådan en toilet. What up, mate? Stiger.